Velkommen til Nordic Photos lærredsprint og vægprodukter. Vi vil hurtigt gennemgå bestillingsprocessen for dig. Tryk bestilling, og vores bestillingsapp åbner. Her vælger du de billeder, du ønsker printet. Derefter tryk Begynd upload. Når din upload er færdig, trykker du på Næste. Dette bringer dig til opsætningsskærmen. Træk dit billede fra uploadet-feltet til illustrationen for at starte. I området under billedet vælger du opsætningen af dit produkt. Du kan vælge at rotere dit billede, zoome ind, vælge størrelse og ramme. For at give dig et indtryk af, hvordan det færdige billede vil se ud, kan du vælge 3D og rotere dit projekt i et 3D-rum. Når du har valgt de produkter, du gerne vil have og har lagt dem i kurven, trykker du Næste og logger ind i vores system. Vi gemmer dine oplysninger til næste gang, du ønsker at bruge os. Under levering vælger du selv, om du vil et smut forbi os i Randers, eller om postbudet skal kigge forbi. Uanset hvad du vælger at gøre, vil vi levere professionelle print i høj kvalitet lige efter dine ønsker. Har du spørgsmål under processen, er du meget velkommen til at ringe på telefon 72 17 03 11. Velkommen hos Nordic Photo.